lige nu. Show me your face. Sig hej til den kamera. Hej. Det var ikke et grimt nok ansigt. Ja. Siger du, jeg er køn, hva'? Mip, mip. Nej. Mip, Mimi. mip. Sig hej til den Kenan. Øjeblik, jeg skal lige slå mikrofonen til, ikke? Der nu. Kan du vinke til kameraet, Kenan? Vinke, vinke. God dreng. Og så skal du sige hej, kamera. Nå ja, ups. Prøv igen. Sig hej, kamera. Hej, kamera. Nå. Sig hej, kamera. Jeg er mærkelig. Jeg har mærket det på det ansigt. Ja. Ja. Metaldose. Nej. Stop det kamera. Hvad siger du? Ja. Kan du sige hej, kamera? Hej. Det var ikke et grimt nok ansigt. Hej, kamera.